God aften, her fra SSQ TV. Jeg er Magnus Bull, og vi starter med aftens hovedhistorie. Lovændringen er blevet mødt med både støtte og bekymring, og sigter efter at regulere alkoholforbruget og styrke folkesundheden. En af de væsentligste ændringer er strammere regler for markedsføring og salg af alkohol. Dette inkluderer begrænsninger på reklamer og indførsel af tydeligere advarselsetikker på alkoholprodukter. For at øge forbrugerens bevidsthed om sundhedsrisici. Og med den nye lov kommer der også strengere regler for butikker, som ikke overholder loven, med bøder helt op til 50.000 danske kroner. Men nok om det, videre til min kollega Karl Emil McQuarrie. Tak, Magne. Det er vigtigt at anerkende, at den nye alkohollovgivning har komplekse virkninger på samfundet. I den nye lov skal man ligesom sørge for at finde den rette balance imellem den individuelle frihed og samfundsansvar. Ja. I den nye alkohollovgivning er der ligesom blevet lavet 30 initiativer, som ligesom skal hjælpe regeringen med at føre den ud, så det ligesom virker alt det der. Ja. Og en af de initiativer vil så være, at man så laver alderskontrol på dit kreditkort, så folk ikke kan købe alkoholprodukter over en vis procent, hvis man er mindreårig. Et andet initiativ kunne være, at 16-17-årige kun kan købe op til 6% nu. Og så man ikke kan købe de, i stedet for de 16,5%, som man normalt kunne købe før, hvis man var 16-17 år. Og i aftalen står der også, at hvis butikker ikke overholder det her, så vil de blive straffet, eller straffen vil så være hårdere for dem. Og hvis du bliver taget 3 gange i at sælge alkohol til mindreårige, så kan du faktisk få frataget din adgang til at kunne sælge alkohol i dine butikker. Så det er jo ikke op til 6 måneder, så du mister ligesom retten til at kunne sælge alkohol i 6 måneder. Ja, det var alt, det var alt for mig. Tilbage til dig i studiet. Go. Hej, og nu står vi her på Strib Skole, hvor vi har tænkt os at interviewe nogle unge mennesker og høre deres mening om den nye alkohollov. Altså jeg synes, min holdning det er jo, at det er ret dårligt, synes jeg. Jeg synes bare, det skal være som det gamle. Ligesom det gamle Fortnite-sæson. Det skal bare være som det gamle. Det er lidt irriterende, fordi jeg vil gerne have noget lidt mørkere øl. Jamen, jeg synes, det er noget værd fis, fordi at jeg bliver jo 16 om en måned, og der vil man jo gerne kunne købe det lidt hårdere alkohol, end det man kan købe nu. Så det vil da være noget værd noget, når man nu endelig sådan skal, når man nu en gang imellem tager ud og drikker lidt, for eksempel, så er det meget dejligt at kunne få lidt mere end de der skide breezer der, de mætter sgu ikke så meget med alkobobsen.